Jeg skal smage på min video. Ja. Så starter med den habanero chili. Det er rigtig godt. Skal man blive her? Det er god. Ja, det er god. Snup lige den næste tjalfe. Okay. Så lige lidt med her. Det der ikke habanero kan jeg lige få. Den der er ikke stærk. Så du drikker mælk. Ja. Fortsætter. Ja, vi holder en pause. Lang stang. En halv en til alfa. En halv en skal du spise. Og så bare ind i munden med den. Bare ind med den hele. Ind med den hele. Det var den grønne. Jo, jeg var lige til stærk. Så tager den næste. Jeg tror, det var lige et par minutter. Nej. Det kunne godt være. Hvad havde hun? Jamen, det vil jeg. Hvor er det lige 10 kroner? Er det sådan noget? Jeg har det fint. Kom ind. Idiot. Kom ind, Jan. Du var ikke. Skal jeg den næste? Glem kom ind. Wait. Tror jeg en hals? Og halvdelen af det ligger der. Kan det ikke om forstå over? Den er i stolen. Hvor er det her? Så er der bag dig, Jan. Og så en halv af den der. Og dum i hovedet. Kom on, Hjælp. Bare ind med en halv, en af den. Ja, det var lige inden af den, eller så bare ind med en halv. Er du også klar over, hvor stærk den her ser ud? Den burde næsten hedde Dødsfugl. Det der, det kræftede mig ikke en habanero, fordi den er stærk end den der. Det kan være ikke købe.
Så fik du bare det. Hvad? Kom så næste, Tjerpe. Næste. Ikke det der, det er ikke den der sølle bid der, man. Jo. Nej, en med en hel. Er du dum? Kom. En med en halv. Er du dum? Kom on, en med en halv. Jeg tager det her. Vi skal ind til dig. Ej, det der nægter jeg at spise, mand. Det er da den lille der. Ja. Og så dig. Jeg giver dig. Ind med den. 3, 2, 1 nu. Bein. Godt nok. Og så tænk løs, du skal blive ved med at type på den. Bliv ved. Og så slutte. Det var godt i morgen. Det var hvorfor det der? Ja. Så, hvad? Ja, der var bare ikke så der. Jeg tror, jeg lige der mælk. Spis lige resten af den her. Nej. Se, hvordan det er. Jeg har spist den der, hvad hedder den? Den der rigtig stærke en. En af verdens stærkeste. Nej, en eller anden kaptajn. Sådan noget. Capicano. Nej, så prøv lige at tage en bid af den der igen. Ja. En med den. Bare en. Oma får nøglen, han lige skal løbe som hende. Nej. Lås op. Vil du have mælk? Ja. Godt nok modtaget. Så prøv at tage et stykke af den. Det smager peberfrugt, det der i. Det smager godt af ulækkert, den der.